Jeg har gået lang tid med en drøm om at lave et program lørdag formiddag, genudsendt lørdag eftermiddag og igen om aftenen, om hvad man kan opleve i løbet af weekenden. Vi starter småt op med Den Blå Engel, som er en biograf i Kalundborg, hvor de fortæller om en film her inden for den næste 14 dage, 3 uger, hvor der er premiere. Men ellers skal I gå ind på deres hjemmeside. Vi vil gerne fortælle lidt om, hvad man kan opleve i weekenderne, og det er noget med haven, det er noget med hjemmet, noget med mad, noget med biografer, noget med teater. Og vi er landet her i Kalundborg hos Den Blå Engel, og Annette skal fortælle lidt om den kommende film. Men allerførst, Annette, jeres biograf, den er baseret på, at man kan komme i god tid, sidde og hygge sig over et glas vin eller en øl eller en sodavand eller popcorn. Ja, vi laver vores foyer om på et tidspunkt for at ligesom gøre det mere attraktivt, det at sidde lige og hygge sig lidt, slappe af og glæde sig til den oplevelse, man skal ind og have inde i salen. Så det har vi gjort meget i, og det er, ja, man kan hygge sig her med kaffe og vin og så videre, ja. Annette, I har også foreninger, der kan komme og benytte faciliteterne og lave et arrangement, hvis det er, de har mange kunder eller mange medarbejdere? Ja, altså vi har blandt andet, altså vi kan jo bruge biografen om dagen også til andre arrangementer, og der er blandt andet kommunen har lejet sig ind mange gange til forskellige foredrag, og det er jo spændende også at bruge det på den måde, og det er deres medarbejdere, de inviterer indenfor, det er jeg. Ja. Så man under hyggelige former kan informere om, hvordan ser fremtiden ud, og hvad er det, der sker i jeres afdeling? Ja. Altså, og man kan sige, med kommunen, det har været mere sådan udviklende for dem og så videre, nogle foredrag i det regi. Så det er i hvert fald spændende også at kunne bruge biografen på den måde. Der er også andre, for eksempel, der lejer sig ind til forskellige arrangementer. Vi havde Gybrox store jubilæum her for nylig, og det er jo også spændende igen at gøre nogle helt anderledes ting hernede. Men det må også være spændende for jer, at udover at I viser en film et par gange i løbet af døgnet, så at der er mange andre aktiviteter. Ja, og det vil jeg også sige, da jeg startede op i år 2003, det var det vores idé, at det skulle være et kulturhus med alle de her forskellige muligheder. Vores hjertebarn er stadigvæk filmene, det er ingen tvivl om det. Men at lave alle de her ting og alle de her koncerter, vi laver og ja, foredrag og alt muligt. Vi har også en kæmpe stor børnefilmklub hernede, og der er altid gang i det fra morgen til aften, må man sige. Annette, hvad for en film, du fortæller om? I april måned, den 21.4., får vi Danmarks premiere på en ny film, der hedder Der kommer en dag, med Lars Mikkelsen i hovedrollen. Og det var en film, jeg så på et filmtræf her for nylig, og jeg må sige, at det var en hård film at se. Det er ikke en, man glemmer lige med det samme, og det er jo det, jeg synes er spændende ved film, det man ikke glemmer med det samme, når man går ud. Og det handler simpelthen om de her drengehjem, der var i 60'erne, hvor drenge, der ikke kunne være hjemme hos deres mor eller far, blev sendt ud. Og det var altså hårde forhold, så det er virkelig en film, jeg vil anbefale. Ja. Janne Glas, hun er ufattelig aktiv på Facebook. Hver gang hun har lavet et nyt stykke glas, så kommer det på Facebook. Janne, du er hyperaktiv på Facebook. Hver gang du har lavet et eller andet, så er der et lille billede af det. Ja, ja. Jeg elsker jo at lave glas. Så det kan jeg jo bare ikke lade være med. Så lige for tiden, i går der fandt jeg på, at jeg ville lave nogle vintergækker. Men så var der en på nettet, der havde sat et billede ind af nogle vintergækker. Og det var lige nøjagtigt sådan, jeg ville lave dem. Og så kopierer jeg jo. Altså, det gør jeg jo ikke, når jeg selv har fået idéen, men det er jo en kopi af den anden. Hun er jo kommet først, ikke? Og det er jo ulempen ved internettet, at vi kan blive inspireret af hinanden, som man siger, ikke? Men vi skal jo ikke kopiere, vel? Nej, men der findes jo 7 vittigheder i hele verden, ikke? Og så bygger man videre på dem, ikke? Jo. Altså, men der er ikke noget ved at lave noget, som andre har lavet. Det, og vi, altså, men jeg mener,
en gris, ikke? Hvis en, der laver glas, skal lave en gris. Altså, den har en tryne og en krølle på halen og fire ben, ikke? Altså, hvor meget kan man så kopiere? Altså, så er der nogen, der sidder og bliver sure over, at der er en anden, der har lavet en gris med ind til dem, ikke? Men altså, ja. Men det er problemet med internettet, at vi sidder hø over hinanden. Hvad laver hun nu? Er det nu noget, hun har kopieret fra mig? Altså, min unikat ting, det er jo mine bowler. Og der er ikke nogen andre i hele verden, der laver de bowler. Og hvis jeg ser en anden, der begynder på at lave dem, så bliver jeg da også sur. Så. Du står herude i alt slags vejr, udendørs og laver... Jeg har været lidt koldt på det sidste. Altså, så er det jo ikke så meget. Men jeg tager bare noget tøj på. Så. Lige nu, så er det drivtønder, tømmer. Ja, men selvs der er noget. Fordi her i Kalundborg, der er det meget få ting af drivtømmer, man finder. Eller også er der nogle andre, der kommer før mig. Men altså, der er ikke ret meget. Så hvis der er nogen, der har fundet drivtømmer, så må de gerne komme op på Bøgebakken 3. Så kan jeg sætte noget glas på. Janne, du har været i Farum Kulturhus, ja. Hvor det var, at det var virkelig en overraskelse. Ja. Så stor interesse der var. Ja, det var dejligt, at der var nogen, der anerkendte det arbejde, man har haft. Altså i Kalundborg, altså kalundborgenserne, de er jo berygte for at have klister i lommerne, ikke? Altså, og jeg også, så kommer de og siger, vi har ikke plads. Og det siger jeg også selv, altså det må jeg jo indrømme, når man kommer op i min alder, så har vi jo som regel ikke plads. Men så har du også klister i lommerne? Ja, altså, men når det handler om kunst, altså håndværk, jeg kalder det hellere håndværk, så kan jeg ikke lade være med at købe det, fordi håndværk, altså, det er jo noget, som der er en eller anden, der har fået en idé, og som så har udført den her idé, eller har, altså håndværk, det er jo mange ting, ikke? Altså glas, det jeg laver i glas, det er jo håndværk. Det Ejner laver med sit træ, det er jo håndværk. Og Inger, hun laver keramik, det er håndværk. Men er det kunst, ikke? Altså, hvis man lever af sin kunst, så vil man jo ikke sige, at vi er kunstnere, for vi er jo bare amatører, men vi laver håndværk. Og når jeg finder en du, for eksempel en du ude på spilopperne, der er orkeret, det ved jeg ikke, hvad du vil, om du... Altså, orkeret, det er noget, der tager lang, lang, lang tid. Det har taget flere år. Jeg kan ikke lade være med at købe den, for det er ægte, gedint håndværk. Og det kan jeg ikke stå for. Og så har jeg jo plads. Men kan man ikke sige, at kunst, det er, når man ikke kan se, hvad det er? Altså kunst, det er jo det der, det må man selv om, ikke? Altså du må selv om, hvad du vil kalde for kunst. Men jeg vil ikke kalde glaskunstner, fordi det er der nogen, der vil sige, sådan en amatør, hun skal ikke gå hen og kalde sig kunstner. Fordi altså kunst, det er nok noget, man lever af. Men vi må jo selv om, hvad vi vil kalde kunst. Men håndværk, det kan vi... Men håndværk, det er også mange ting. Det kan jo være en idé, som jeg sagde før, at man udfører. Men det kan også være en opskrift, hvor du så laver den der sådan stu, eller en buket blomster, der er sat sammen i farveskalaen. Det kan være så mange ting, ikke? Det er håndværk. Og det skal vi have tilbage i vores stuer. Fordi det er noget, der er sjæl i, fordi det har folk virkelig brugt tid på at lave. Janne, nu nævnte du selv Inger. Hende skal du ud og udstille hos her i juni måned. Den 20. juni, ikke? Ja. Tror jeg nok, ja. Der var jeg ude sidste år, det var dejligt. Og hun har jo en pragtfuld have, og der kommer mange besøgende. Så det er dejligt at komme ud hos Inger. Skal du så udstille noget i haven, eller kun indendørs? Det har jeg ikke fået at vide nu, det skal vi lige snakke lige sammen. Men hun har jo sådan en pavillon, jeg stod i sidste år. Det var altid også. Har du gjort dig nogle overvejelser om, hvad du vil have med ud til Inger? Jamen, jeg skal have med noget med, som jeg ikke har haft derude før. Og det bliver jo så drivtømret. Jeg har haft lidt drivtømret ud, men jeg har begyndt at lave det på en anden måde nu. Det skal ikke være noget, der har været der før. Og jeg skal også ud hos Helle ude på Reersøgalleriet jo til Pinse. Der er jo kunstdag her i Vestjylland, i Pinsen, det ved du godt. Og der er det også drivtømret, fordi det skal ikke være det samme. Det skal være noget nyt. Du er ved at lave en måge, som du har fået inspiration fra en bog. Er du så, plagierer du så? Nej, det er jo en rigtig måge, et billede af en måge, der var på nettet, ikke?
Og den bliver jo aldrig helt... Ej, det vil jeg ikke sige, fordi at, man skal jo... Men hvis det skal være en måge, så bliver jeg nødt til at se et billede af en måge, ellers så bliver det jo en grav. Eller noget andet, ikke? Eller en elefant. Ja. Kalundborg Egnens Erhvervsråd er rigtig aktive. De har så mange bolde i luften. De har netværk, 16 forskellige netværksgrupper, og laver rigtig, rigtig mange ting. Poul, I har siden I startede haft bragende succes med Kalundborg-messen. Hvad nyt sker der i år? Jamen det første, det gamle, kan vi jo sige, at Kalundborg-messen, hvis nu seerne ønsker at sætte kryds i kalenderen, så er det den sidste weekend i oktober. Det er det hvert år, og det bliver det også i 2016. Vi er nu her i februar måned godt i gang med at booke udstillere. Vi er godt i gang med at lave underholdningsprogrammet. Vi sætter meget fokus på dansk underholdning i år også, i samarbejde med Spil Dansk, så vi forventer nogle rigtig gode navne. Du stiller måske også spørgsmålet for, at vi skulle løfte sløret for de enkelte entertainere, der kommer på messen. Det tror jeg ikke, vi vil gøre på nuværende. Vi vil holde seerne hen i spænding og sige, at der kommer et hamrende godt program. I forhold til tidspunktet, hvor vi er nu, har vi booket flere, og vi har booket flere udstillere også, end vi plejer på samme tidspunkt tidligere år. Så vi forventer en bragende succes igen i år. Ikke nødvendigvis, at vi skal være større, for jeg tror, vi har nået mætningspunktet, både i forhold til antallet af udstillere, kvadratmeter, vi kan anvende og stadig har myndighedsgodkendt, og samtidig også, at vi forventer ikke stort set flere besøgende. Vi havde små 13.000 besøgende sidste år på Kalundborg-messen, og det forløb ganske, ganske fint, og det er nok niveauet, vi skal satse på også i 2016. Det særlige ved messen er, at der er gamle seniorer, som kan råde og vejlede virksomhederne, hvis de skal have arbejdskraft. Der er jobsøgende, der har en stand, hvor de går rundt og fortæller, at jeg søger job. Er I sådan en form for et formidlingscenter? Ja, det er vi jo nok. Altså, det er jo menneskelig kontakt, der skaber mange resultater. Vi kan jo bruge sloganet og sige, at teknikken gør det muligt, men det er mennesker, der får det til at ske. Og i mange sammenhæng i livet, så er det jo det, at mennesker bringes sammen på den ene og den anden vis, måske i nogle skæve vinkler også, som gør, der opnås resultater. Det er nok den funktion, som Erhvervsrådet også i vores daglige arbejde har omkring netværksdannelse, leverandørkontakter, kundekontakter osv. osv. Det er at bringe folk sammen. Og det er nøjagtigt det samme, som vi gør på Kalundborg-messen også. Vi forventer at have 160 virksomheder, institutioner, der udstiller. 13.000 besøgende. Alene der er der jo grundlag for en succes med kontakter. Det er rigtigt, som du også nævner, at vi har det netværk med, vi kalder værket, som også tilbyder mentoraftaler til jobsøgende, til virksomheder, til opstarter. Altså alle de steder, hvor man kan sige, at man er i en situation og måske mener, at ens krystalkugle lige er knap så stor, som den burde være. Man kan få en fortrolig sparringspart, og det er som med sin mentor sidde og drøfte de muligheder og begrænsninger, som nu ens idé eller ens vilje og planlægning så giver. Poul, I går meget ud af, at I samarbejder med jobcentrene og med A-kasserne, og hvis det er, at man er ledig, så kan man søge et job her i området. Hvis man sidder uden for Kalundborg Kommune, og så i stedet for at skrive en hel masse ansøgninger, kan man så kontakte for eksempel jobcentret i Kalundborg? Jamen, hvis man er jobsøger, kan man jo altid kontakte jobcentrene. Det er, hvad enten man har et andet job, altså er beskæftiget og dermed jobskifter, eller man er ledig. Så ifølge bekendtgørelsen om en aktiv arbejdsmarkedspolitik, ja, så har samfundet jo sat jobcentrene i verden, og der er til at hente råd og vejledning der. Vi har så indgået en kontrakt med Jobcenter Kalundborg, hvor en nærmere gruppe borgere, som jobcentret finder ud til os, visiterer til forløb hos os, og det er jo så dem, hvor vi går ind og giver en hjælpende hånd. Og man kan altid sige, at der er jo to sider af en sag, så når vi går hen og hjælper ledige med at få job i virksomhederne, så er det jo mindst lige så meget også for, at vi hjælper vores medlemsvirksomheder til at få den arbejdskraft, de har brug for. Og når man på den vis kan få en win-win-situation ud af det, hvor virksomheden får den arbejdskraft, de har brug for, den ledige får arbejde, og samfundet sparer nogle penge til overførselsindkomster, ja, så mener vi, det er en god sag at kaste lidt energi i. Lad mig også med det samme sige, at vi er ikke jobcenter nummer to.
heller ikke for den sags skyld nummer et. Vi bliver aldrig jobcenter. Det er en aktivitet, vi lægger for at understøtte de medlemskaber i erhvervsrådet, altså virksomhedsmedlemskaberne også, og hvor vi så kan være med til at løfte den samfundsmæssige udfordring også.
sidder tit og tænker, hvorfor verden er så kold. TV og aviserne er fyldt med had og vold. Og møder du en gammel ven, spørger hvordan det går. Svarer du det går sgu godt, er han hurtig ved. Vil du med mig hjem? Spurgte hun mig. Vil du med mig hjem? Sagde hjem til mig. Vil du med mig hjem? Spurgte hun mig. Vil du med mig hjem? Hjem til mig. Festen buller løs, varm banket på. For meget af det våd, jeg kunne dårligt stå. Jeg stod helt alene, hun viskede til mig. Stor og stykke uld, vil du lege med mig? Vil du med mig hjem? Spurgte hun mig. Vil du med mig hjem? Hjem til mig. Vil du med mig hjem? Spurgte hun mig. Vil du med mig hjem? Hjem til mig. Hun lagde hovedet på min skulder, den dejlige tøs. Hvad skulle jeg gøre? Jeg blev helt nervøs. Hun lagde hovedet på min skulder og krammede mig. Jeg skal sige dig, vil du med mig hjem? Spurgte hun mig, vil du med mig hjem? Hjem til mig, vil du med mig hjem? Spurgte hun mig, vil du med mig hjem? Hjem til mig. En fræk lille sag, det vidste jeg godt. Store brune øjne og figur var flot. En moden dame af den kønne slags. Så sagde hun straks, vil du med mig hjem? Spurgte hun mig, vil du med mig hjem? Hjem til mig, vil du med mig hjem? Spurgte hun mig, vil du med mig hjem? Hjem til mig. Du søde tøs, du dejlige sej. Vil du skaffe mig? Vær nu lidt frisk, kom du med mig. Så viser jeg vej. Jeg smilede lidt, hun blinkede til mig. Du
du siger ikke nej, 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 nej. Vil du med mig, vil du med mig hjem til mig? Du vil du med mig hjem, spurgte hun mig. Vil du med mig hjem, hjem til mig? Vil du med mig hjem, spurgte hun mig. Vil du med mig hjem, hjem til mig? Vil du med mig, vil du med mig hjem til mig? Vil du med mig, du skal samme vej som mig. Sig det med blomster. Det kan være svært at få det hele sagt, hvis man ikke har uret i sin magt. Og det er så meget især til dem, du rigtig godt kan lide. En stor buket af blomster fortæller mere end du tror. Når de af hjertet kommer, siger de mere end tusind ord. Hvis du kun bruger ord og gloser uden nogen mening i, så giv en buket af roser, det vil give ordene værdi. Hvad hjælper det, du sender et brev, hvis det er svært at forstå de ord, du skrev? Har du brug for et råd, så hør her. Send en blomst og se så, hvad der sker. En stor buket af blomster fortæller mere end du tror. Når de af hjertet kommer, siger de mere end tusind ord. Hvis du kun bruger ord og gloser uden nogen mening i, så giv en buket af roser, det vil give ordene værdi. Vil du vise den glæde du har, at du ikke alt og alle forgivet tager? Bor. En stor buket af blomster fortæller mere end du tror. Når de af hjertet kommer, siger de mere end tusind ord. Hvis du kun bruger ord og gloser uden nogen mening i, så giv en buket af roser, så giv en buket af roser, det vil give.